Så er vi på vej på Albertsvænge og ordne tagrender. Så er vi kommet godt i sving her på Albertsvænge med at ordne tagrender. Det er rimelig fast arbejde. Der er nogle meter i hvert fald, når man kigger rundt. Altså Daniel, OL i 100 meter tagrende. Og sådan skal en tagrende se ud. Det er det sidste hus her. Så kan vi faktisk begynde at køre i. Vi er nået frem til enden her. Så kan vi snart komme hjem til frokost. Og er vi retur igen og få læsset af hjemme på gården.